flot, Jose. Var du dygtig? Ja. Nu drejer du rundt om farmor. Hvad vej vil du? Den vej. Okay, så drejer du rundt om farmor. Ja, den vej. Det var flot. Så hen over den der. Hen der. Kan du? Flot, hvor er du god til det. Ja. Så sparer du lige til en. Det var godt, og så over til Kenny. Sådan. Det var det sejt.